Hej, jeg har valgt den her bog til en boganmeldelse, som vi skal lave op i skolen. Og det er Harry Potter, den første bog. Der er 7 bøger, og dem har jeg læst et par gange nu, den her serie. Det synes jeg er en rigtig god serie. Forfatteren, det er J.K. Rowling. Hun har tjent rigtig mange penge på den, og hun var færdig inden det faktisk. Og så blev hun så rig på at skrive den her bog. Hun skrev den, eller den udkom i 1997, hvor det var et company, der hedder Blueberry, der udgav den der, og så senere så overtog Warner Brothers den. Der er 303 sider i den, og det er Gyldendal, der er forlaget. Og jeg synes, den er rigtig meget springende tid, fordi der nogle gange så går den flere uger frem. Og så er der et lille referat af den her. Harry, han bor hos sin onde tante og onkel, og han har det ikke ret så godt der, fordi han bliver ikke behandlet godt, og han bor under trappen i et rigtig lille bulderrum. Og ja, han har det ikke godt, men en dag, der kommer der en ugle med et brev, om at han kan få lov til at komme til Hogwarts. Han ved ikke helt, hvad det er, fordi han vidste ikke helt, hvad en troldmand var. Han vidste ikke, der fandtes det. Men hans forældre, de var begge to troldmænd, og de var på mystisk vis blevet dræbt af den onde troldmand Voldemort. Og hans tante og onkel, de synes ikke, at han skal tage afsted, og han skal ikke ind i det her magiverden og sådan noget. Men Hogwarts pulter nøgleforvalter, men han kommer og henter ham. Han hedder Hagrid, og så tager han ham med til skolen, hvor Harry han møder sin rigtig gode ven Ron og sin rigtig gode veninde Hermione. Og sammen så kommer de ud på rigtig mange eventyr på skolen, og der sker nogle onde ting på skolen. Voldemort, han har på en eller anden måde fået nærmet sig ind på skolen, hvor der så sker en masse med ham og Harry, og Harry han oplever en masse, og han får noget at vide om sin historie, og han finder ud af, at han er rigtig kendt, og sådan noget, som han overhovedet ikke har kendt noget til tidligere. Ja, og så sker der så en masse der, som jeg ikke vil afsløre. Den strækker sig cirka et år frem, fordi at man er på skolen 1 år ad gangen, hvor man så kan være ligesom en skole, 1. år, 2. år, 3. år, 4. år og så videre. Og han når så 1. år der jo. Og tiden det er cirka år 2000, fordi det var der bogen blev udgivet, og der var tv og sådan noget der. Så det er egentlig, det passer meget godt til, at hun har skrevet den i den tid, hun skrev den i, cirka år 2000. Og den foregår i starten, så foregår det hos tanten og onkel, og så bagefter, så kommer han så til Hogwarts, hvor 4/5 af bogen foregår, vil jeg sige. Så det er meget fint. Jeg vil give bogen 4 stjerner, fordi jeg synes, det er en rigtig god bog. Der sker meget, og jeg synes, det er rigtig fedt, at den måde, det er lavet på. Og men det, der trækker lidt ned, det synes jeg, det er, at der kan ske lidt meget tilfældigt. Lige pludselig så sker der bare noget helt tilfældigt. Det er selvfølgelig fedt, men jeg synes, der kan ske lidt for meget. Og bogens budskab, det synes jeg, det er rigtig meget om vilje. Fordi han skal kæmpe sig igennem det, og han bliver nødt til at blive ved. Og jeg synes, det er venskab også, fordi at det venskab, de har, det er et rigtig, rigtig godt venskab, og det synes jeg er specielt at have. Så det var det.